Traktorundervisningen er godt i gang på Gråsten Landbrugsskole, og de nystartede elever på grundforløbet har valgt en uddannelse, de efter al sandsynlighed bliver glade for. Skolen ligger nemlig for andet år i træk helt i top på erhvervsskolernes egen undersøgelse af, hvor eleverne trives bedst. Niklas på 16 år er ikke i tvivl om, hvorfor han vil være landmand. Det er fordi, jeg synes, det er et spændende erhverv, jeg er altid interesseret mig for det. Og specielt inden for planteavl. Og det er ikke tilfældigt, at Niklas, der oprindeligt er fra Fyn, har valgt at uddanne sig på skolen i Gråsten. Det har jeg valgt, fordi jeg har hørt så meget godt om den. 57 erhvervsskoler har deltaget i trivselsundersøgelsen, som er lavet i samarbejde med konsulentfirmaet Enova. Uddannelsesleder på Gråsten Landbrugsskole, Kirsten Brock Nielsen, glæder sig over det flotte resultat. Hun tager imod i skolens nye café. Eleverne har fået et nyt caféområde, hvor der er sådan hygge mulighed for at lave lektier om aftenen, og deres aftenservering med kaffe og boller og frugt og hvad der nu ellers er om aftenen. Ligesom landets øvrige landbrugsskoler er Gråsten Landbrugsskole en kostskole, og det giver nogle muligheder både socialt og fagligt. Rigtig mange af vores elever, dem har vi 24 timer i døgnet, og det gør, at vi er meget ops på den. Eleverne på grundforløbet har kun været i gang på skolen i en uges tid, men Niklas og de andre elever er allerede faldet godt til. Det er blandt andet på grund af arrangementer, som det aftenvagt Torkild Nissen står for. Klasserne dyster i rundbold om et eftersigende meget eftertragtet trofæ. I de kommende år kan de unge se frem til en god blanding af teori, praktik og masser af socialt samvær.